Can we do it? Jeg kan godt bruge lidt ned. Det er pisse godt. Det siger vi. Jeg vil cykle kl. 3 i morgen. Tidligt. Der er meget lidt at klage over, selvom man er dansker. Går det godt? Ja, rigtig godt. Det er godt. Og det er varmt. Er det varmt? Og det går bare. Jeg siger lavt. Er det godt? Ja da. Er det varmt? Det er dejligt varmt. Det er lige tilpas. Nu står vi lige her. Vi er lige kørt ind på en lille pausedepot her, en lille TP, og sammen med dagens fødselsdagsbarn. Hvad synes du om din fødselsdag indtil videre? Det er kanon. Ja. Hvis jeg kunne have sådan en fødselsdag hver år. Ja. Nu er vi lige her på frokostdepotet på, hvad dag har vi? Vi har dag 2. Dag 2, ja. Efter gårsdagens prolog. Hvordan er det gået i dag? Det går rigtig fint. Ja. Hvad synes du om ruten indtil videre? Indtil videre synes jeg, den er fantastisk. Ja. Hvad er højdepunkterne? Det var højdemeterne. Højdemeterne, det var højdepunktet? Det var simpelthen højdepunktet. Okay. Og hvad tænker du om turen ned langs søen? Nej, men det er helt entydigt. Det er så flot. Det er så flot. Ja. Det er det. Nej. Nå, det var du klar. Så har vi lige servicechefen her, Ja. som er i fuld gang. Hej. Hvordan går det? Det går godt. Vi er i gang med at producere wraps. Lige om lidt, så kommer der en flok sjællandere. Ja. De skal også have noget at spise, Skal de det? så nu har I fået, så kommer det næste hold. Så det kører bare i et jævnt flow.
godt? Det er lækkert. Er det smukt? Det er mega smukt. Så man skal lige kigge op til højre en gang. Ja, ikke? Men seriøst, hvor er Laust? Ja, det var faktisk seriøst. Har du set Laust? Nej. Har du set Laust? Nej, igen. Har du set Laust? Nej, jeg hjalp ham hertil. Har du set Laust? Har du set Laust? Ja. Hvad sagde du? Det hjælper ikke så meget. Hvad siger du? Afsted, Troels. Du skal videre. Hele vejen. Er det godt? Er det fint? Fantastisk. En Skin og... pæn udsigt. Så... Er det godt? Are you separated? Are you married? I'm separated. What? Como se Det ser godt ud. Hvad skal vi have? Gør det ikke? Jo. Skal vi lige se her en gang? Ej, Jørgen Luk. Hej, er det det, vi skal have nu? Det er det, I skal have nu, ja. Kan I bare bevæge jer opad? Det er godt. Så er vi godt i gang med Komosøen, Komorunden. Og holder lige stille her et øjeblik. Lige nede af udsigten. Der er cirka 6 km til depotet. Formiddagsdepotet.
Udsigten kan jo ikke klage over. Det ser virkelig godt ud. Virkelig god dag. Hvor er vi henne? Hvor er vi henne? I Minatio. Minatio? Hvad skal vi her? Det er Bellagio. Ballard. Det er der, hvor John Clooney bor. Eller han er der på sommerhus. Ja, over på øen der. Det er en kaffe, eller det er en pressekaffe. Ja, det kunne være. Ja, så står vi her igen. Hvad siger I, gutter? Kan I lide udsigten? Ja. Du ser godt ud i dag også. Jamen, jeg er altid bag ved kameraet, så der er ikke nogen, der ved, hvordan jeg ser ud, jo. Så bliver det næste sidste dag, fredag. Det er godt vejr igen efter virkelig meget regn i år. Eller sidst på dagen var det meget regn. Og nu er klokken 8:15. Vi skal køre her om halv time. Så har vi lige kørt ud af Bellagio og har lige formiddagsdepot her. 10 km inden den første store stigning, eller den største stigning. Her er vi på dagens stigning. 13 km tror jeg, opad. Og udsigten kan man jo klage over. Det går rigtig godt. Der er nogen, der går i udbrud. Sådan ser det ud her fra stigningen af. Vi kommer på kilometer op nu. Det går faktisk rigtig godt. Der er jo nogle fornåelsesving her. Der er et stykke op endnu. Jeg tror, hvad har vi? 9 op endnu.
Det er sådan en, den er faktisk lige 8% nedad her. Vi har lige kørt på, ja, der var nogen der sagde, at der var et stykke på 25% nedkørsel. Det var også nedad. Ja, så er vi sgu godt i gang med den sidste del af turen. Det går rigtig fint. Vi har kørt 25, og vi mangler cirka kun 50. Og drikkelen suser, og drøner om komorsøen som en pil. Vi var og smiler, og andre vi hviler, og pulsen er sat mod øl og bianco-vin. Vi har i seje bid, hver en. Lykken er i tapper, vi skal alle op, alle ned. Vi bliver ved, alle huser, og drikkelen suser, og drøner om komorsøen som en pil. Vi tager og smiler, og andre vi hviler, og kursen er sat på øl og bianco-vin. Hey! Og det de ved, derfor springer hun i kanalen.